Hvordan kan det være, at du er kommet til Færøerne? Det er kommet for at kæmpe et judostævne. Egentlig mest for træning, fordi jeg er på det danske landshold. Så jeg skifter med, nogle gange er vi til store turneringer, og så nogle gange mindre turneringer. Fordi det er bare generelt god træning at kæmpe med en officiel dommer på, i stedet for bare til træning. Kan du ikke hæve for først ukkerne er også slipper kappa som møter dønen og utlendingen og judo? Det er jo større tøytning, særlig for det beste av okkara. Jøkken er så kappas det bare med hver nøren, og det kommer kjenne hverandre øyla vel. Og det er øyla godt at man færre, en sterkere med så tøy. Det er menneskemannen ikke av Øysten, ja. Hvordan er det å være videre sånn her kapping av førjeløkken? Det er ordentlig suttlet. Først for jeg prøver vi førjeløkken. Det er ordentlig skikk. Hvordan synes du, at standarden er for de færøske? Jeg synes, det er meget imponerende, at Færøerne, jeg tror, det var top 5 i verden over ration med, hvor mange der går til judo i forhold til befolkningen. Så det synes jeg er rigtig fedt. Jeg har desværre ikke selv nogen færing i min vægtklasse, så jeg skal kun kæmpe med danskere, mens jeg har, og så en franskmand i morgen. Det er jo ikke godt. Jeg har vundet 2 distrikter af trimmer. Og til undrende vært det til at du er bare 12 år gammel, men du har kappet bare i U15 og i U18. Hvordan spiller det til? Jo, vennerne kommer han spurte mig også nede til at bære os med dem ældre, til at jeg fikk bronse da jeg var med dem yngre. Men han spurte alle galt med i hoved, sier jeg. Og du har også vunnet jo knæsen disney mot de ældre. Du har jo bare for luttere løt og så ja. Hvor skål var tant og bare med det? Hun er 15, hun er 16. Kjøtt. Hvordan er det at litt her galt noen berges mot dere som er så nægge ældre? Jo, det er for man husker fast litt så nægge om alderen til man berges. Men det handler bare om teknikk alltid og styrke, jeg vet ikke. Indtil videre har jeg kun kæmpet en, men jeg skal have 4 i alt. Hvordan gik det? Den vandt jeg den første. Og hvad er de mål for i dag? Det er en guldmedalje. Har du nægget mål inden judo? Nej, jeg har ikke husket så længt.